Goddag og velkommen til MapTour Map Review på Orawska Polhora, tror jeg det hedder, i det nordlige Slovakiet, lige på grænsen til Polen. Det er et 4x map, og det her er simpelthen det udstyr, vi starter med. Og så tror jeg også, man starter med noget land, når man starter i ny landmand, nye farmer. Men lad os prøve at kigge. Vi starter simpelthen med 2,7 hektar, og jeg tror faktisk, det er en skov. Så det bliver spændende at komme op og kigge på det. Der er lidt gårdspladser rundt omkring, og der er virkelig meget skov, så det er i hvert fald en mulighed for at lave skovbrug i kæmpe store mængder her. Der er faktisk ikke så meget landbrugsjord, som vi nok kan se, så der er rigtig, rigtig meget skov. Så hvis alt det her det er skov, det ved jeg ikke, om det er skov, eller om det er græs, eller hvad det er. Det er ikke lige til at sige. Men det må vi ud og kigge på. Men en af de ting, jeg synes, der var spændende ved det her map, det var, at der var rigtig mange afgrøder, jeg aldrig har set før. Kløver, lucerne, alfalfa har vi set. Poppy, det er valmuer, det har vi også set før, eller lavendel har vi set før. Men så den der foderroer, mangold beet, har jeg fundet ud af, skulle være foderroer. Rødbeder, det der skulle være gulerødder. Kål har vi også set før. Så carrot, det ligner mere noget løg. Så er der også hvidløg. Altså, jeg glæder mig til at komme ud og se de nye afgrøder. Der er lidt af hvert sået allerede. Det deroppe, det må så være... Det var kløver. Det var ikke så spændende. Hernede er der i hvert fald noget hvidløg. Men lad os lige kigge på, hvad vi starter med her. En ældre Seetor 25K. Blot gammel traktor. Diesel. Sjov nok. Den har en nordstil tårmaskine. Blå. En Seetor Major CL. Lidt større, mere moderne traktor. Kornår. Frontskårlægger. Og opsamlerovn. Det var det. Det var faktisk ikke ret meget til sådan en stort map. Intet skovudstyr til alle de træer deroppe. Jeg er ret sikker på, at det er... Nå, det er træer. Men nu tager jeg i hvert fald den her traktor. Men skal vi starte med at køre herover, altså op til de jord, vi har, for at se, hvad der er. Så må vi se, om vi finder nogle spændende afgrøder på vejen. Lavendel, der kender vi. Vi prøver at finde noget... Det skal jeg nok forvise alle de afgrøder. Jeg ved ikke, hvor langt de er deres koslag, der man kan se, hvad det er, sådan rigtig er. Det finder jeg ud af. Det var altså ikke verdens hurtigste traktor. 31 i timen. Okay. Det kommer til at tage lidt tid at komme op og kigge på det her map, så... Kunne være, at jeg skulle have købt et andet køretøj. Det må være en lavendelmark derovre. Blot. En lille blå farve. Jeg ved ikke helt. Det kan altså være helt enig med farveskalerne. Der er masser af græs i hvert fald. Hold da helt op. Men om der er nogen byggede gårdspladser, det er faktisk nede i tvivl om. Ej, det er det. Det er altså ikke verdens hurtigste traktor på havnen. Men ja. Alt det her, det er græs. Okay. Som ikke er en mark, men bare store græsarealer. Det er bare nogle solsikker, tror jeg. Og derovre, det må være noget kul. Det er lidt der på, hvor jeg kører hende også. Har vi der noget? Der har vi et eller andet. Og kreaturhandleren. Ja, det kunne godt være noget ballesalt, uden at vide det. Ja, man kan i hvert fald sælge insulationhøerhalmen og noget sådan. Det vil jeg tro, at jeg gør noget at kigge mere på. Det er meget nyt i det. Nå, hvad har jeg så? Lidt længere fremme er der et eller andet salgstads.
Coop. Eller Coop. Det er et supermarked, hvor man kan sælge alle ikke korn og sådan noget, men stort set alt andet, vil jeg tro. Coop, er det virkelig også i Slovakiet? Det var også i Danmark i hvert fald. Det var egentlig nok have været Danmark, hvis jeg skulle op og kigge på det jord, jeg kiggede. Starter med. Nå, ja. Herinde der er et par salgsteder mere. Tekstil, det Hustinic Baba bruger. Det lyder som noget, jeg vil gætte på, det er noget hotel eller sådan noget. Der er også, man kan også lave, hvad er det, pumpkins, hvad hedder det? Det kan jeg ikke lige huske. Vandmelon, melon, det må være en drivhus. Og så kan man lave alle mulige her. Det skal også være humle. Okay. Spændende. Forhold til det er et 4x map, så kunne der måske godt have været nogle større gårdspladser rundt omkring, men det er der simpelthen ikke. Jeg tror den største ligger lige her. Hold lige rigtig over. Ja, der ligger i hvert fald noget jord herinde. Hvorfor der er sådan noget rimelig plads til det, nemt at bygge på. Det er jo heller ikke sikkert. Og vi har kørt. Der er en stenknude der. Men lad os lige prøve at se. Jeg så det der. Det var... Ja. Jeg synes, der stod nogle forskellige nye dyr, der skulle være kommet ind også. Der er et plads til 5.000 høns i den her. Også der er 3.000 høns. Ved I hvad, jeg prøver lige at købe det område her, og så må vi lige prøve at stille nogle af de her. Jorden er godt nok voldsomt dyr her. 103, næsten 75.000 for 1,75 hektar gårdsplads. Og det var engang kun en tredjedel af... nu trykker jeg lige på alle mulige flere knapper. Ja. Prøver jeg bare lige at stille den, bare for at se, hvad jeg skulle... Nå, så er det heller ikke kommet. Man kan få kalkuner. Ej, sådan en bliver også lige nødt til at købe. Det må være en damekalkun, det der. Jeg køber lige en hand og en kalkun her. Og så... Og en... Og så kan man få fasaner. Ej, hvor vildt. Jeg køber lige lidt af hvert her. Så kan vi se, hvordan de ser ud. Og påfugle. Hvor er det vildt. Nu køber jeg lige en af hver, så må vi gå ind og se på dem. Spændende, spændende. Det har jeg aldrig set før. Der er også små handkalkuler. Og kalkuner her. Jeg ved ikke, det hedder vel en kalkun. Kan jeg komme her? Prøv lige så her. Øj, der er i hvert fald en påfugle. Ej, det er sjovt.
Ej, hvad en pågul der. En han. Hallo, jeg mand. Det må være en dame pågul. Så der er en lille bitte et eller andet kylling der. En lille fadan, tror jeg. Og der var en anden, der i løbet der. Det blev godt nok stærkt, hvad du sagde, nej. Det er svært at se, hvad de er for nogen af de der. En hundkalkun. De bevæger sig lidt spøjst. Men, så står der en fasan der. Og en halvkalkun. Hold op. Det er en helt så god skæve, det der. En arm op om, man. Men sjov for det på. De skal have korn og græs. Okay. I hvert fald kalkunerne, så må jeg se, hvad skal de alle sammen sætte ud til. Ja. Spændende. Med noget nyt. Jeg synes også, der skulle være en hel masse andet. De to på, og så kigger jeg lige noterne. Der skulle faktisk også være nogle grisearter. Svinearter. Prøv lige at købe en sikkert kines. Lange det snart uden for jule. Der. Ikke verdens største. Ja. Der er små grise, store grise, eller mini grise. Søger. Berkshire. Så er der nogle Mangalika. De ligner sådan nærmest nogle oliegrise eller noget. De ser i hvert fald noget store ud. Hold op. Nye grisearter. Spændende, spændende. Og så er nogle nye køer. Det er bare en nysgerrig. Der skal også være nogle hjorte. Det ved jeg ikke lige, hvor man skal have hende. Og lige sådan en lille... Det er jo ikke sikkert, at der er noget nyt den. Nej, det var der ikke. En jorde. Det skulle også være gæs og ænder. Det synes jeg da ikke, jeg kan købe ind i den der stald. Sådan en, jeg byggede her. Nej. Det er sikkert bare den samme. De samme dyr, der kan være derovre. Den er meget lidt større. Ja. Nå. Jeg ved ikke, hvor gæsten er. Men ja. Nu fik vi da i hvert fald kig og hjortene. Det må man lige selv undersøge, hvis man har lyst til at spille. Ja. Nu vil jeg køre op. Kigge på det jord, man starter med, så vi ser der. Der er ved at være noget her. Der er der vinden i hvert fald. Og der er med det, det er en skov, man starter med. Der er dæn med mange træer. Hold da op, de står tæt. Hvad var det, jeg sagde? 2,5 hektar med skov eller noget. Ja, jeg husker. Hold da kigge. 2,7 hektar skov. Der kan man da fælde nogle tager og få tjent en masse penge på dem i hvert fald. Der må være et savværk eller andet sted, man kan sælge træet i. Det giver ikke så meget mening. Nå, jeg skulle have fundet nogle af alle de her spændende, spændende afgrøder. Så kører det over, så skulle der være foderroer, tror jeg. Ja. Jeg skal gætte på, de hedder. Der drøner jeg over. Jeg fandt faktisk noget andet på vejen. Rød bedre. Beetroot. Eller er det det? Det er ikke rød bedre. Det er bare en lignende rød bedre, det her. Ej, må jeg lige spørge min ven Google, om det er helt korrekt, det jeg siger. Åh, det er rød bedre. Det var også ret sikker på. De er bare ikke blevet så store endnu. Spændende.
jeg skal bruge dem. Det ville være fedt, hvis de var integreret i noget foder til dyrene. Nå, hvor var det egentlig, jeg var på vej hen? Det foderord, det ligner godt nok sukkerord lige nu. Det kan være, de kommer der til at tage sig anderledes, når de er klar til at høste. Derhen, der er hvidløg. Jeg er ikke helt sikker på, hvor der er en vej. Der er godt nok meget... Hvad er det her? Det må være hvidløg. Ikke guldrødder. Det ser lidt anderledes ud, de guldrødder, end der. Eller carrot. Det kan jo sådan set også være løg. Det ligner mere sådan noget forårsløg, vil jeg sige. Nå, det passer ikke rigtigt. Ja. Carrot. Altså, det er jo gulerod på dansk, men der er også de der andre, som jeg vil mene var gulerødder herovre. Det ligner i hvert fald lidt løg. Ja. Det er lidt løg. Sjovt. Der er nogen lige... Ja, jeg skal nu. Det bliver lige nødt til at prøve noget. Købe nogle af de der grise der. Lige have sådan en enkelt gris her. Bare for at se, hvad den skal have af foder. Jeg er også nødt til at købe en ko om lidt. Skal lige finde det rigtige. Okay, de er så base food. Korn. Protein. Og rødfrugt. Base food, det plejer at være majs og stura, undskyld. Det kan så godt være, at man kan smide de der foder over og sådan noget ind i den der. Ja, jeg skal også lige have købt mig en ko. Jeg tror ikke, at der er desværre nok ikke rigtig noget. Specielt. Det kan godt være, at de der indgår på. Jeg trykker lige på de forkerte knapper. Sorry. Ja, det er det samme. Total mix ration, insulation, hø og græs. Ja. Jo, det kunne det godt have været lavet lidt om. Men sådan er det. Nå, hvor skal vi så hen af? Vi ser alle de nye afgrøder. Jeg vil tro, det er løg, det der. Det der burde være gulerødder. Det er det. Nu kører jeg herned og ser, hvad det er. Der er noget af andet. Det er noget værtshus af en art. Lad os prøve at se. Det skal jeg nok lade være med at prøve at udtænke. Ja. Hvad hedder det her sted? Det er ikke så nemt med de her. Noget med pi. Okay. P-O-O. Tomater, jordbær, salat. Ja, det er nok noget køkken. Hvad er det mere? Jeg vil give på en østeuropæisk landsby, sagtens kunne se sådan her. Det ser i hvert fald. Det vil jeg tro. Hvad synes du? Er det et flot map? Lidt... Jeg vil sige, der er måske lidt kedeligt, hvis man ikke er til skovbrug, men så kunne man jo sagtens oprette noget jordbrug, noget skovbrug, noget hvad man har lyst til på det her map. Altså man vil spille multiplayer. Der er i hvert fald masser at gå i gang med. Single player. Ja. Sagtens. Ja, det ligner sådan noget... tæt eller sådan noget.
Det var det så ikke. Det var super mange. Så jeg drøn her noget af og kigge. En pension. Tror man også kan ja. Alle mulige ting. Tankstation. Det er faktisk den første, jeg har set af dem. Med bilvask. Det er meget dansk. Så her. Endnu en Coop. Dem er der mange af. Supermarkedet og bare. Men det er da i hvert fald noget kopieret map og ikke firkantet marker. Nogle af dem er godt nok. Ja, fint, fint. Der er også nogle skive, men mange af dem er faktisk rimelige. En restaurant. Der kan man nok til gulerødder, kartofler, altså rød, meloner, hvad der ellers er. Der må være nogle drivhus med meloner. Så mangler vi bare det om den og den og det her op, det er vist et savværk, ja. Hold da op. Der var noget af en kløft. Wow. Chok. Det eneste er hus. Hvor? Ja, nu er det supermarked. Hvad er det her nu? Jeg hopper lige ned og kigger. Ja, godt spørgsmål. Koliba. Ja, lige. Ja. Det skal man. Man kan i hvert fald sætte ost. Smør. Honning. Ja. Sats ned til mere ting. Nå, det var vist. Har jeg vist alle de forskellige nye afgrøder. De der poppy, eller valmuer har vi dog ikke set. Skal vi lige hoppe op og se sådan en valmuemark? De plejer at være mega flot. Der var en valmuemark. Det er ingen valmuer. Og de er rigtig flotte ude. Det var et hurtigt kig på. Ej, jeg skal lige se noget, fordi der var en hel masse ekstra udstyr med på crew, der var med her. LSM Tankers. Mini styr. Hold op. Der er meget forskelligt. Er der flere mærkelige kategorier her? Løghøstning. Ja, det var lidt forskelligt. Cabbage. Kålhøstning. Hvidløgshøstning. Hold op, man skal have sådan en her til hver. Rødbedehøstning. Gulerødshøstning. Der er adopteret til lidt af hvert her. En cykel kan man simpelthen købe. Nå. Der er en masse bygninger, der var ekstra her. Det var jo bare ikke. Der er noget kompost. Man kan lave. Ja.
Man kan simpelthen bo i en gammel bus. Ah, det er sådan en del af platformen, men det er sådan okay. Produktioner, er der noget spændende her? Det er der. Der er... humleplantage. Kompostering. Lidt af hvert bliver til noget kompost. Der er nogle drivhus med vand, så får man... ah, nogle små klip. Ja, det var vist det. Nå, det var et hurtigt kig på... nu skal jeg lige huske... Oravska Polhora i Slovakiet, grænsen til Polen. Ja, som sagt, multiplayer masser at gå i gang med. Godt have været nogle flere gårdspladser, synes jeg, så der er ikke, fordi man kan lave mange funktioner og sådan noget, og gårde. Ja, der er der lidt rundt omkring. Skovbo. Masser af skov. Virkelig, virkelig meget skov. Så, det er bare at gå i gang. Hvad synes du? Skriv en kommentar, smid et like og abonner endelig på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Ellers vil jeg bare sige tak for i dag, tak fordi du var så med, og jeg håber du ser med igen en anden dag. Hej hej.